Nye Borgerlige rent faktisk mener, det vi siger. Nye Borgerlige når de røde vil lempe udlændingepolitikken, så vil Nye Borgerlige bruge grundloven til at bremse lempelserne. Hvis regeringen og venstrefløjen vedtager en lov, der lemper udlændingepolitikken, så vil vi i Nye Borgerlige samle de 60 underskrifter blandt medlemmer af Folketinget, som grundloven siger er nødvendige for at sende loven til folkeafstemning. Det annoncerede jeg kort efter valget. Sådan at Nye Borgerlige jo havde lavet en aftale med de andre borgerlige partier, undtagen Dansk Folkeparti, fordi vi vil slet ikke have indvandring fra de muslimske lande, men havde lavet en aftale om, at den lempelse i forhold til vandrende arbejdstager, udenlandsk arbejdskraft, jamen den skulle så undtage de muslimske lande. Jeg tror, Nye Borgerlige kalder det for MENAPT-landene. Men man har så alligevel valgt at lave en aftale med det radikale Venstre og andre socialistiske partier, hvor den undtagelse ikke er der. Så hvordan kan hr. Boje Mathiesen stå her og klandre de andre borgerlige partier for, at det skulle være dem, der er årsagen til, at hr. Boje Mathiesen stemmer ja til muslimsk indvandring, når hr. Boje Mathiesen bare kunne have holdt sig til den aftale, som han havde med de borgerlige partier om at undtage de muslimske lande fra aftalen om arbejdskraft? Når de borgerlige går med en aftale om, at man åbner for arbejdskraft udefra, også fra muslimske lande, hvor man kan komme til Danmark med en relativt lavt løn, og man kan tage sin familie med, hvad er årsagen til, at Nye Borgerlige kan stemme for et forslag, som åbner for muslimsk indvandring til Danmark, når man ellers sådan, i hvert fald udadtil, siger, at man har en meget stram udlændingepolitik? For det er vel en lempelse af udlændingepolitik, når man stemmer for sådan et forslag? Grundlæggende går vi ikke så meget op i, om en udlændingepolitik er stram, eller om den ikke er stram. Grundlæggende går vi ikke så meget op i, om en udlændingepolitik er stram, eller om den ikke er stram. Nye Borgerlige gør, hvad de siger og mener, hvad de står for og ting og sager.